Du må altså også godt tage nogle med det her, så vi får nogle billeder, Anders. Jeg synes, du kun at have 3 billeder. Ja, og så skal du ikke tage det. Se. Høj, hvor stor er bilen. Sådan! Hold da. Hvad tror du, Jonas? Jo. Det her tager Jesper lige. Den er til mig fra mormor. Kom så. Nej, det bliver dumme. Den er til mig fra mormor. Nu må du pakke det nok. Det er nok ikke kun for mormor, det er nok også for mormor. det er kun for mormor. Er det kun for mormor? Det er kun for Ja, det kan jeg godt se. Det er kun for mormor. Den er lækker, den der. det er en flot læsning. Er den god, tror du? Må jeg se dig? Men den er næsten lige så let. Ja, det er den ikke, når du får den på. Den er rigtig flot. Og den ser dejlig varm ud. Den skal du have på Tak, morgen. mormor. Og mormor selv har lavet den. Selv har strikket den.